Hej, jeg hedder Anders Rønnow. Jeg er ADHD-coach og har brugt de sidste 6 år på at forstå ADHD og hjælpe folk med at få styr på tankerne, tiden, strukturen og livet som sådan. I dag er jeg en af de mest eftertragtede og velrenommerede coaches herhjemme og afholder kurser, workshops og masser af foredrag. På ADHD Professionel Uddannelsen uddanner jeg fagfolk, der arbejder med mennesker med diagnosen ADHD, og giver dem konkrete værktøjer og metoder, der gør dem i stand til at hjælpe børn, unge og voksne med diagnosen ADHD. Uddannelsen er baseret på den coachende tilgang til mennesker, og du kommer til at kunne tage udgangspunkt i den enkeltes oplevelse af sine problemer og ADHD, og hjælpe mennesker lige der, hvor de har brug for det. Du kommer fra uddannelsen med en stærk indsigt i ADHD-sindet og hvordan du kan hjælpe andre. Faktisk er uddannelsen så praksisorienteret og metoden så effektiv, at du allerede undervejs kommer godt i gang med at bruge det, du har lært. Uddannelsen er på 18 dage, fordelt på 6 moduler af 3 arbejdsdage. Og hvem er du så? Du arbejder med børn, unge eller voksne med diagnosen ADHD, og du har en titel, der lyder noget i stil med lærer, pædagog, familiebehandler, terapeut, socialrådgiver, konsulent, coach, psykolog, læge, psykiater eller lignende. Det vigtigste er, at du er nysgerrig på ADHD og vil vide mere og vil kunne mere. Hvad siger dem, der har taget uddannelsen så? Hvis du arbejder med mennesker med diagnosen ADHD og har brug for flere værktøjer, så læs mere om uddannelsen på adhdprofessionel.dk og find ud af, hvad der skal til for, at du kan komme med på uddannelsen.